Altså, hvor lang tid jeg har spist alene? Ja. Jamen, der kunne godt gå en måned eller to. Kaffe kan man jo få mange steder her i verden, men det er måske bedst at nyde den sammen. Det er også derfor, jeg har valgt selv at komme i dag her. Fordi at, jeg følte faktisk, at jeg havde mere behov for at komme et sted her og snakke om ting, der lå mig mere på hjertet, end at sidde på en fortorvscafé og drikke kaffe latte eller øl eller noget, ikke? Ensomhed er et rigtig stort problem. Vi ved fra sundhedsprofilen, at 212.000 voksne føler sig svært ensomme. Derfor synes vi, at det er en rigtig god idé at lave spisefællesskaber. Det er vigtigt, at folk har nogen at spise med, og det betyder meget for dem i det daglige. Vi får en dejlig respons fra folk, der kommer her. Forventningen ved, at nu er det fredag igen, og hyggen ved at sidde og spise sammen, og mærker, at man bliver set og lyttet til og holdt af.